Det kan du lide. Jeg har faktisk fundet, at det er en god idé at sige, at man har nogle store kort med, så folk ikke sidder og tænker, kæft, det lille hoved. Der er mange gange, hvor folk kommer hen bagefter og siger, okay. Altså. Nå, men. Nævn hvilket som helst spillekort i hele verden. Hvad siger du? QS. Du tror, det langt, men det er ikke QS. Og det er godt, hvad jeg sidder og tænker med. Hvad hvis han ikke har sagt QS? Hvad hvis han har sagt? Ja, det er 4. Du så skulle være på 4. Så, men forstår du? Forstår du? Han har sagt noget andet. Han har sagt noget andet. Jeg er der 5. Så Jeg er der 5. I forstår slet ikke. I forstår ikke. Min ven. Prøv at tage det godt ud. Hvilket som helst. Hvad vil det være? Det er der. De prøver at huske det. Vis det til nogle venner. Læg det tilbage. Hvor du vil. Og det var hvor du vil. Så giver det en lille blanding. Lille blanding. Og så bare med sådan en meget delikate finger kan jeg sådan lige... Der. Tag et op. 1 sekund. Og jeg skulle gerne med dit kort. Er det det? Ja? Okay. Godt. Nu skal I høre. Nu kender vi hinanden. Det man gør, ikke også? Det er... Om der er spillet en grund til at gøre det virkelig svært.